Men jeg tænker egentlig bare, at jeg slutter vloggen af her. Jeg håber virkelig, I nød at se med i dag, og så håber jeg, vi ses igen i morgen. Hej hej. Nej, vent, hvad? Det er nummer. Godmorgen, folkens. Klokken den er 7. Og jeg er dødhamrende sulten, men jeg har ikke rigtig noget med. Så jeg tænker lidt, at jeg skal have havregrød. Det er også efterhånden lang tid siden, at jeg har fået lavet havregrød. Det prøvede jeg faktisk at få indført som min rutine, at jeg skulle have havregrød. Men jeg overvejede her til morgen at gå ned og handle. Men der var jeg også bare sådan, kan jeg ikke rigtig overskue det. Jeg kan ikke rigtig overskue det der med mundbind. Altså jo, jeg kan godt overskue den på, men jeg kan ikke rigtig overskue det der med, at lige nu er vi i et tidsrum, hvor man ikke skal det på, men hvor man alligevel skal det på, hvis det giver mening. Fordi det er først fra på torsdag, at man skal det på. Så det er sådan, skal eller skal ikke. Så umiddelbart så vil jeg helst starte med at handle fra på torsdag, men jeg tror alligevel, at jeg tager noget og handler i dag. Men jeg har lige lavet en madplan for den næste uge. Jeg har været ude og tjekke, hvad jeg havde i fryseren. Og kommet frem til, at to af tingene i hvert fald bare skal smides ud. Det er noget kotelet og nogle bønner og sådan noget pesto, som jeg bare... Og nogle kartofler, som jeg bare har flækkende. Og ærligt, så synes jeg ikke, det smagte særlig godt. Så jeg tror bare, jeg smider det ud nu. Det har jo en grund til, at jeg ikke rigtig har været ude at tage det. Så det ryger jeg i hvert fald ud. Og hold kæft, hvor lugter jeg dejligt af rent tøj herude. Det var helt vildt. Jeg skal lige have fundet noget tøj, som jeg skal have på nu. Okay, jeg har fået gjort lidt rent herude. Det der, det er gjort rent. Og mangler stadig en del. Jeg har fået skåret nogle kartofler, som der er i ovnen lige nu. Og de ser ud til at være færdige faktisk. Fantastisk. Og jeg har fået lavet noget aioli, og den ser faktisk virkelig god ud lige nu. Den ser faktisk virkelig god ud lige nu. Normalt så plejer den at være sådan æg i bund og olie ovenpå, og så alle, altså så alt hvidløget, det ligger nede i bunden. Men det her, det ser faktisk rigtigt ud. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde galt alle de andre gange. Måske har jeg ikke været god nok til at piske. I don't know. Ellers er det fordi, der er en lille bitte smule hvide med i. Men det ser i hvert fald rigtigt ud, det her. Nu vil jeg tage maden med ind i stuen, og så vil jeg se noget fjernsyn, imens jeg spiser. Klokken den er lige nu, hvad er den egentlig? Klokken er lige nu 2:30, og jeg tænker lidt, at jeg går ud i køkkenet og får lavet nogle havregrynskugler. Jeg skal også have gjort lidt mere rent derude og gjort lidt mere rent herinde. Det vil jeg gerne indrømme. Men jeg tænker, at jeg laver lige nogle havregrynskugler, så de kan komme på køl. Min søster, hun tog ret hurtigt hjem igen. Jeg sidder og ser julestjerner nu. Jeg sidder og ser det 25. afsnit. Og det er så hyggeligt. Nå. Men hun kom egentlig for at aflevere nogle ting. Jeg har købt så mange Morten Korch bøger i dag. I fatter det ikke. Jeg har fået min søster til at købe. Det virker altså virkelig voldsomt der. Men jeg har fået min søster til at købe en hel masse Morten Korch bøger. Så hele den her hylde er nu dedikeret til Morten Korch. Det ene Morten Korch. Og jeg tror måske, jeg havde Fruen på Hamre. Jeg havde de her to paperbacks. Jeg havde Det Store Løb. Jeg havde de her tre. Og så havde jeg Sønnen fra Vingården. Der. Resten, det har jeg da købt i dag. Så jeg har et par bøger nu, som der skal læses. Ups!
Okay, kom altså lige herop. Okay, jeg har været rigtig dårlig til at få læst her det seneste stykke tid, fordi der bare er sket så mange ting med at være i Marstal og være sammen med familie, og så har der været rigtig mange lektier, som jeg sådan lige skulle tage stilling til. Men nu føler jeg, at jeg burde egentlig sidde og lave lektier lige nu. Ikke. Men jeg føler lige, at jeg har tid til at få læst lidt. Eller jeg skal ikke sådan rigtig læse lige nu. Lige nu så skal jeg til at ud og varme noget mad, men jeg tænker lige at prøve at se, om Esonora ikke ligger på Mofibo som lydbog. Så når jeg kan læse, eller så når jeg kan lytte til den, mens jeg laver mad, og mens jeg spiser. Laver mad, jeg skal bare varme det. Men mens jeg spiser, det gør den. Jeg er blevet færdig med Esonora nu, og jeg har fået vasket lidt mere op, så nu er min kogeplade ting, den er faktisk, jeg skulle da sige clean, det er den ikke, men der er ikke noget på den, så den gryder eller noget opvask, hvilket er dejligt, men den skal stadig lige gøres rent, kan jeg lidt fornemme, der ligger lidt ris og sådan, hister her. Nu. Nu vil jeg tage nogle havregrynskugler og sætte mig ind i stuen og hygge mig lidt. Og så går det nok heller ikke så længe, før jeg smutter i seng. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg slutter vloggen af her. Jeg håber virkelig, I er nødt at se med i dag, og så håber jeg, vi ses igen i morgen. Hej hej.